Adria Alpina er meget velfortjent en populær vogn, også når den er brugt. Lige for øjeblikket, der har vi faktisk sådan en Adria Alpina 573 UP på lager, en årgang 2019. De er jo altid populære, fordi en Alpina den er født med Alte centralvarme, vandbåren gulvvarme, gasbageovnen, separat fryser og køleskab. Og i den her model, der er det sådan, at køkkenet er væk fra teltiden, toilettet er væk fra teltiden, og det er der mange, der foretrækker. Så har den selvfølgelig også cityvand. Den her vogn, den er udstyret med en Truma XT mover, et Commodore fortelt, 3 meter fortelt. Og den har vi til salg til 244.900. I næste uge får vi faktisk en, der minder om den her ind, en årgang lidt ældre, altså en 2018, og en lidt anden mover på, også en Truma mover, og den kommer formentlig til at koste omkring 10.000 kroner mindre. Men kom ind her i weekenden og kig nærmere på den her vogn. Weekendsvagten, den består af Tom, det er Jakob og det er John, og ude i butikken, der har I glæde af Helle. Men kom ind og kig på den her vogn, eller en af alle de andre vogne, vi har, og så finder vi altid et rigtig godt tilbud til jer.